YouTube. Vi har lige... Shit. Vi har lige købt nogle kardemommeboller. Ja. Ja. Det smager rigtig godt, hva'? Ja. Hvad laver vi? Det bliver godt. Hvad? Spiser. Vi er på vej udenfor. Så. Ja. Vi skal passe på i boksen. Du vil ikke have, vi filmer. Så. Ja. Det er jo ikke så godt. Så kan jeg gøre noget. Der er lige lidt spark i hånden herinde. Så er vi ude. Vi gider ikke at gå i solskin. Så ja. Så vi render bare lige lidt rundt. Bare hinanden. Louise! Vil du gerne filmes? Hvorfor? Vi filmer. Det er hvad? Gosh. You bitch. Jeg er lige hvad? You bitch. You bitch. Hvad fanden, de snyder sgu da. Den er helt hul. Så for helvede. Lad være med at røre. Der er beskidte fingre. Maddie! Hey Maddie! Hey Alberte! Nej! Hey Louise! Maddie! Ja. Var det sjovt sidste frikvarter? Nej. Okay. Det er fint. Sådan der. Det er ikke Gulvet! Der er det Friends! Hey B! Hvad så B? B, vi skal lige stille os nogle spørgsmål. Okay, hvad skal I stille mig? Nej. Vi skal lige stille B nogle spørgsmål. Hygger du? Hvorfor lukke? Hold da lort. Okay, kom så. Hvad skal? Det ved jeg ikke. Hvad for nogle spørgsmål? Kan vi spørge lige om noget? Er du argument? Nej tak. Nej tak, det kan man ikke sige. Nej, det er jeg ikke. Hvorfor er du Ja, hvad skal du sige? Jeg skal lige filme. Du filmer godt. Okay. Du gør sådan her. Okay. Se ind på væggen. Så går vi i gang. Ja, det skal I lige se den gode spil fodbold. Ja. Ej, det går ikke så godt. Ja. Skal vi se så her? Hvad fanden skal jeg stå efter? Det er mit brød. Ja, okay. Og det går rigtig godt. Gustav har bolden, som I kan se. Han kommer rigtig godt. Han takler. Jeppe har bolden. Skyd. Ej, Jeppe han skruer. Jeg kunne ikke lige følge med der. Og så filmer lige til. Jeg ved ikke rigtig, hvad han skal. Han sagde lige, at jeg skulle filme ham, så det kommer til at gå godt, det her. Kaster til! Til han kommer hen. Han takler. Ej, for helvede. Fy for satan. Det giver ikke. Kom nu op! Så for helvede. Bolden er lige her. Fucking han har bolden. Det er godt. Kom så! Skyd! Det ser ud til, at vi skal spille kamp. Til han bliver opvarret. Er det din mongol? Ja, kom her. Det er hans
Ikke grej. Det er fandme godt til. Det er godt. Kom. Vi er på vej hen. Vi bliver altså nødt til at stoppe den. Ja. Vi ses. Hej. Hvad det er for den her hånd for? Hej. Er I klar? Hej. 3, 2, 1.